Helt klar. Kan I høre mig alle sammen? Det tror jeg godt, I kan. Jeg er klar. Du kører bare. Motorvej til solsystemet. Vi er alle sammen omringet af en planet, men uden om den, som vi sjældent tænker på, har vi nogle ressourcer, som er vores solsystem. Men nu om stunder er det enormt dyrt. Hvordan kommer vi til dem? Hvordan får vi brugt dem? Hvordan kommer de os til gode? Hvis du vil ud i rummet i dag, en gennemsnits rumraket koster ca. 1,3 milliarder danske kroner. Det er dyrt. Det er derfor, der ikke er nogen af jer, der har råd til at tage ud i rummet. Det er derfor, der ikke er nogen af de ting ude i rummet, der bare kommer ned til os. Vi skal ud og hente dem selv. Det sker blandt andet fordi, at raketmotorer, de er komplekse. Det her, lige her, det er en brændstofpumpe. Det er noget af det mest komplekse ved den her. Det gør ting dyre, at de er komplekse. Raketter er store. Det her, det er Wernher von Braun, en tysker, som var med til at lave design måneraketterne. Det er en af månerakettens motor. Her har du hele måneraketten. Så dernede kan vi se von Braun. Så store er de. Det gør dem også dyre. Bagagerummet i sådan nogle raketter er enormt lille. Det her, oppe i toppen, cirka 2,5% af en gennemsnitlig rakets vægt, det er ting, vi kan bruge til noget ude i rummet. Resten, det er brændstof. Hvordan kan vi lave om på det? Vi kan faktisk meget irrationelt gøre vores raketter større. Her har vi måneraketten. Det her, det er en raket, som hedder Sea Dragon, som blev foreslået en gang tilbage i 60'erne, som er mere end 4 gange så stor. Den er mere simpel, derfor kan den gøres simplere. Vi kan også gøre vores raketmotor mere effektiv. Igen tilbage i 60'erne, så fandt man på en atomraketmotor, som er cirka dobbelt så brændstofeffektiv. Her er dens brændstofeffektivitet, og den anden var halvt så stor. Vi kan genbruge vores raketter. Det her det er SpaceX og Blue Origin, som er firmaer, der i dag laver raketter, der kan genbruges. Det er også billigere. Så smider vi dem ikke væk, de der dyre raketter. Vi kan hejse raketter op i rummet. Det lyder helt fjollet. Hvis vi har en rumstation i kredsløb om jorden, så kan vi lade en lille raket flyve tæt på, men ikke helt tæt nok, og så kan vi hejse den op. Det er også en måde at spare penge på. Det er måske lidt mere sci-fi end de andre ting. Men helt sci-fi, så kan vi så også tage vores raketter og skyde dem ved hjælp af magneter. Forestil jer et langt rør fyldt med magneter, som bliver tændt en efter en, og så kan vi skyde vores raketter i kredsløb. Det kunne vi også gøre for at gøre det billigere. Og sådan helt sci-fi, så kunne vi bygge en elevator, der gik hele vejen ud i rummet. Det kræver nogle materialer, vi ikke har nu om stunder, men det er nogle af de her tanker, som vi kunne gøre os, tænke lidt fremad, være lidt kreative, hvordan kan vi gøre det her billigt? Og hvorfor en anden ting i øvrigt, vi så også kunne gøre, det var, når først vi er ude i rummet, hvis vi skal langt ud i rummet, kræver det mere og mere brændstof. Hvis vi nu har en tankstation meget tæt på jorden, måske lige i kredsløb, så kan vi nøjes med at betale brændstofprisen for at komme derud, og så tanke op og flyve videre. Ude i rummet, når først vi er ude i rummet, så er brændstof billigt. De her 450 sekunder, jeg snakkede om før, som er brændstofeffektiviteten på de raketmotorer, vi har i dag, ude i rummet, der kan du lave raketmotorer med mellem 1500 og 3000 sekunders brændstofeffektivitet. Det er meget bedre. Du kan også gøre dem simplere. Der findes firmaer i dag, som laver raketmotorer, som bliver brugt ude i rummet, som kører på vand, og som også har en forholdsvis høj brændstofeffektivitet, og omtrent lige så komplekse som en elkedel. Når så vi er ude i rummet, hvad skal vi så derude? Hvad kan vi hente derude? Vi kan hente asteroider derude. Tre typer af asteroider. Lynhurtigt, det her er en asteroide, som der er meget få af, og som der er jern og nikkel i. Det er en ting, vi kan hente ud fra verdensrummet. Det her er en anden type asteroide. Der er en lille smule flere af. Dem findes der typisk jern og magnesium i. Det kan vi også hente derude. Så hvis vi skal lave noget ude i rummet, så kan vi bygge det af materialer, der allerede findes der. Men vigtigst, så har vi type C-asteroider, som er enormt hyppige, og som typisk indeholder kulstof, stenarter og vand. Og så havde vi jo lige før en raketmotor, som rent faktisk kørte på vand. Og vand kan også laves op til... Jeg kom foran mig selv. Asteroidevandet kan vi bruge til at fylde brændstofdepoter. Hvis vi nu henter de her asteroider og flyver dem med de her billige raketmotorer tilbage til vores brændstofdepoter, så kan vi ved hjælp af elektrolyse lave vand herover op til raketbrændstof, fordi raketbrændstof kan i al simpelhed være brint og ilt. Og det er det, man får ud af vand, hvis man elektrolyserer det. Så
Med de ord, så er vejen åben. Vi ved, hvordan vi kommer ud i rummet, vi ved, hvad der er at finde der nu, og vi ved, hvordan det kan åbne vejen til resten af hele vores solsystem. Og så er mit spørgsmål.